Super. Var det her ikke 12 meter? Jo, det tror jeg. Det er i hvert fald højt oppe. Højt oppe. Så. Ellers bare, så må vi prøve på gange. Ja, det håber vi. Vi løber bare rundt. Så. Men det betyder det bare, jeg vil også prøve på noget storslægning. Ja. Hvad skal vi her? Så er det bare derude nu. Nu kommer du højt op. Kan du se det? Kom så. Det er super Rasmus. Så er Rasmus. Har du styr på den næste? Ja, men det her går for line. Så skal du gå på line. På en snor. Ja, så skal du over på den anden side. Ja, det er dejligt. Sådan der. Ja, kommer du op, Henrik? Ja, jeg er oppe. Jeg er færdig. Yes. Så må jeg ikke gerne holde her. Jo. Jeg skal ret ned. Er du langt ned? Der er 12 meter, tror jeg. Woohoo! Ja, det skal være uden hænder. Ja. Det kan man ikke. Sej. Ja. Hvad skal vi der? Den er svær. Den er svær. Så skal vi gå herude på siden, Rasmus. Og så gå derhen af. Så er det sådan der, ligesom du går på linje igen. Så skal du bare ind i, ja, og så skal du over til den anden linje, fordi ellers så kan du ikke komme ind igennem jo. Kan du se det? Ellers så kan de der ikke følge med. Og så venstre ben rundt om træet, ligesom du gjorde før. Og så venstre ben rundt om, mens du holder højre over. Sådan der, yes. Og så frem, og så tilbage igen med begge ben på samme. Yes, sådan der, ja. Og så over til den næste, og så gør du det samme hen ved den næste. Kan du se det? Sådan der. Så højre ben over. Og støtte. Og så rundt om. Det ser godt ud, Rasmus. Hvor er det godt. Sådan der, yes. Sej. Den er da sej. Ja, det ved jeg ikke. Sej, Rasmus. Yes. Ja, det er godt. Ja. Så, går. Er du der? Driller den lidt der? Hvad? Kan du komme rundt om med benet? Lige venstre ben rundt om. Nå, så gør sådan der, ja. Ja, sådan. Var det godt. Godt kæmpet.
Så er du på ski. Jeg troede altså, de var stive, så de stod helt stille. Og den her, Ja, det gynger godt, hva'? den er udfordrende, den her. Det ser godt ud, Rasmus. Ja. Og så skal du huske, at når du lander derovre, så skal den skal modsat den anden vej. Ja, sådan. Super. Op og sidde på den der. Hvad? Jeg skal huske, når jeg lander der. Og gribe fat, så du bliver over på platformen. For ellers så kommer du tilbage igen, og så skal jeg trække dig ind her, og så kan du starte en gang til. Der er jo ikke noget på pladen. Nej, du skal sådan, prøve at få lidt fart på, så du... Ja, det gør du også, tror jeg. Har du benene op? Så du sidder på den? Nå, det er den der dims der. Sidder du på den? Jeg skal holde her i det her ræben. Ja. Ja, så er jeg sikker. Jeg kommer. Du har sikret? Du har sikret dig, det er godt. Og en lang svævebane her. Ja, er det ikke fedt? Jo, jeg tager den altså mange gange så. Skal vi prøve den mange gange banen? Ja. Det kan du godt lide det her? Det kan jo være, at vi skal også komme over det med. Det kan du godt lide det her? Det er sjovt. Ja, men så må du ud på pagajerne der. Hvad? Ja, hvad kan... Ja. Hvor er det sejt, Rasmus. Det gynger, hva'? Bare kig ned, så bliver du ikke bange. Nej, hvor er den sjov. Så er der ikke lige humør til at hilse.
Inden du kører på banen der, så skal vi lige have strammet dine seler, Rasmus. Hvad skal man her? Nå, vi er svævebanen. Det er svævebanen. Yes. Sådan. Og den ene hånd op over. Og den anden på remmen. Ja, så sætter du dig ned. Og så kører du bare. Sådan ja. Super. Det er noget, der gynger det der. Den kan godt være svær, den der, tror jeg. Ja. Der kommer Dorte til mig. Sejt, sejt, sejt. Det er det nemmeste, det hele. Det er de der. Kan vi ikke bare tage Hvor ser du? de der svævebaner? De er Ja, nemme. armen. Ja. Hold armene højt op. Højt op med armene. Ja. Ja. Så. Sådan. Ej, hvor er det sejt, Rasmus. Sådan. Og så var fat i snoren højt op, ja. Sådan. Og så over den næste. Yes. Det ved vi godt. Vi kan nå det, kan vi? Jeg vil også have de der, når vi den røde.